rundt her. Så jeg håber, det kan høres tydeligt på min optagelse. Ja. Forældrefremmedgørelse i al sin enkelhed. Det er, når den ene forælder ikke på nogen måde tydeligt har gjort noget for, at børnene, at barnet ikke vil se den forælder. Det er det. Hvis, medmindre der har været tydeligt voldelige episoder, og dengang var det jo fysisk vold, det drejede sig om, fordi psykisk vold eksisterede ikke. Ligesom forældrefremmedgørelse først blev et emne for et år siden. Så jeg vil starte med at sige, at umiddelbart så har deres far ikke gjort noget ulovligt. Og det er så også vigtigt at pointere, fordi ellers måtte jeg faktisk ikke nødvendigvis udtale mig. Men nu siger jeg jo så heller ikke hans navn. Der er ikke nogen, der ved, hvem han er, medmindre han selv har givet udtryk for, at ja, det er hans ekstra snak om det her. Mor til, ja, min dreng der. Men det er i al sin enkelhed, og det er det, der går ud på. Professionelle har, og det er jo så vigtigt at få med, fordi det må ikke være min vurdering. Sådan er vores system bygget op. Jeg må ikke komme med problemerne, jeg skal spørges ind til, og så skal professionelle sige, hov, den er galt, den her. Men professionelle, både inden for vold og inden for sygdom, har udtalt, at konkluderet, at det her det er forældrefremmedgørelse. Og det er det jo så ikke nu officielt, fordi forældrefremmedgørelse som situation, eller hvad man skal sige, den forsvinder, når børnene er 18 år. Og mine børn er over 18 år nu. Og det har de været hele vejen igennem, før forældrefremmedgørelse overhovedet eksisterede som begreb, altså var accepteret. Det eksisterede ikke før for et år siden, mindre end et år siden. Så EU accepterer stadigvæk ikke forældrefremmedgørelse, det eksisterer ikke. Hvilket er simpelthen noget bullshit at komme med, fordi det forældrefremmedgørelse drejer sig om i sin fuldkommen enkelste udgave, det er psykisk vold. Det er så også blevet vurderet af fageksperter, at den vold, jeg har været udsat for, psykisk terror, er det samme eller mere, som mine børn har været udsat for. Og at det vil ende med det her. At, ja, det var så 5 eksperter på 5 forskellige områder, der har fortalt mig, at jeg skulle holde fast i kontakten med børnene så lang tid som muligt, omkring de 15-16 års alderen var der, hvor de ikke kunne holde til mere. Og det var det, der skete. Det var nøjagtigt det, der skete. Og familieretssystemet, hele det lort der, de ved det godt. De ved det udmærket godt. Der hvor jeg kunne se, og jeg så godt, den var gal, før der det var sådan, derfor jeg gik, det var, at det er utroligt svært at begribe, at du bliver udsat for sådan noget. Der er ikke rigtig nogen, der forbereder dig på, hvad det er, eller hvordan man skal takle det, eller det er der bare ikke. Og det er jo, altså psykisk vold har jo ikke eksisteret af andet end siden, hvad er det, 2018, starten af 2018. Du ved det ikke. Så når du
bliver spurgt, hvorfor gik du ikke? Det er en underordner. Når du er udsat for noget så grusomt, så fatter du ikke, at det sker, fordi du har aldrig fået at vide, hvad det er. Og du kan ikke begribe det, du kan ikke rumme det. Det der ord, begribe, opdagede jeg først for et år siden, da det gik op for mig. Det er der, den er galt. Det er ikke et spørgsmål om, at jeg ikke har oplevet det her. Jeg har bare haft virkelig, virkelig svært ved at begribe, at det skete, og rumme det. Men der, hvor jeg decideret kunne sætte fingeren på den, der var noget galt. Det var kort tid efter, at jeg var gået og flyttet. Og jeg skulle have mine børn i institution. Og vi plejede at gå over den her trafikerede vej uden problemer, fordi mine børn er ufattelig søde og lytter til, hvad de får at vide. De fleste vil sige godt opdraget. Den skærer lidt skævt i mine ører efterhånden. Men min ældste søn begyndte at løbe ud foran bilen. Så min stod der, og lige så snart der kom en bil, hvor jeg sagde, det er ikke her, vi skal. Nu passer vi lige på. Så løb han, eller gik, fordi jeg kunne stoppe bilen. Hvad sker der her? Så næste dag det samme. Jeg nåede lige at hive ham tilbage første dag. Næste dag det samme. Og tredje dag, hvor jeg så, du ved, satte en hånd ned foran brystkassen på ham og lige hæve ham væk, ikke? Så skal jeg ham ud. Og jeg har virkelig sjældent skældt mine børn ud. Og jeg tror ikke, det lykkedes min yngste søn på noget tidspunkt at gøre noget som helst, hvor jeg er skældt ud. Og jeg mener alt andet lige, at bortset fra et skænderi senere hen, så er det de eneste hårde ord, der er faldet fra mig. Det var der, og det var simpelthen for at redde hans liv. Og jeg fattede simpelthen ikke, hvorfor gjorde han det. Det var fordi far havde sagt, at der ikke ville ske ham noget. Fordi jeg kunne godt redde ham. Og jeg husker, at jeg bare sad stirret på min søn og tænkte, den er da helt galt, den der. Det var at sætte barnet op imod mig. Og jeg havde en oplevelse før da, i august måned, hvor, ja, samme oplevelse, var den meget voldsommere. Og jeg havde de samme tanker. Den er helt galt, den der. Han sætter børnene op imod mig. Og efterfølgende, til næste mange år, indtil han kørte sag på sag på mig. Både i familieretshuset og i kommunen. Hvor, ja. Fandt ud af, at han i det halve år op til selve retssagen, hvor jeg så mistede bopælen, fordi børnene havde det for godt. Der hvor vi boede før. Og havde været til lægen med dem 2 gange om ugen, så man tager dem ud af skolen for at tage dem til lægen og snakke om en masse grimt om mig åbenbart, fordi deres læge nægtede at give mig oplysninger om det. Og det har der været hele vejen igennem. Jeg har ikke kunne få nogen som helst oplysninger. Vi har delt forældremøde, eller vi havde delt forældremøde hele vejen igennem. Jeg blev holdt ude. Selv da jeg så blev tvunget at vide, at igen, at jeg skulle have udprint, hvad jeg skulle vide, så kunne jeg kun se datorerne og nogle enkelte samtaler om mor. Eller har overskrift på samtaler om mor. Og
dommeren var klar over det. Der var ingen tvivl om, dommeren var klar over det. Der var noget helt galt. Det kan heller ikke lykkes. Det lykkedes ham ikke på noget tidspunkt for forældremyndigheden fra mig, men han søgte jo hele tiden, indtil det blev til, at man kun måtte søge hvert andet år, så blev det jo så hvert andet år. Og en enkelt gang imellem, så lykkedes det ham at finde en eller anden undskyldning for at prøve igen. Og der var jo nogen grund til det, og der var ikke på nogen måde, han kunne få noget igennem. Men sådan var det. Men ja, mistede bopælen. Og var selvfølgelig ikke knust, fordi jeg havde allerede på det tidspunkt fået at vide af flere fagpersoner, at det ville gå den vej, hvis han fik bopælen. Og jeg vidste ikke, hvad det hed dengang. Jeg fik bare at vide, at det var det, der ville ske. Og da han så fik bopælen, og mine børn var fuldkommen knuste, fordi de havde ikke sagt noget om, at de ville flytte overhovedet. Så blev det jo hårdt, fordi så kunne han tage samvær fra mig, hver gang jeg så meget som sagde, jamen, hvordan overledes. Så blev samvær inddraget i længere og længere perioder af gangen. Og det blev det første gang selvfølgelig, da han flyttede fra det område, hvor mine børn havde det så godt. Meget kort tid efter, på trods af, at han havde siddet i retten og lovet, at det ville han aldrig nogensinde gøre. Fordi så fik han bopælen. Det var det, han fik bopælen på. De havde det godt, og han ville ikke flytte. I modsætning til mig. Men ja, kun masser af sager mod mig, især i forhold til børnepenge. Ja. Jeg har kørt en samværssag på ham, jeg har kørt en bopælssag og en fuld forældremyndighedssag. Men mindre bopæl var også forældremyndighed. Forbindelse med flytning. Bopæl, forældremyndighed. Ja, og det blev hårdere og hårdere. Det børnene fik at vide, og jeg skulle sidde og forsvare mig selv, og som jeg er fuldkommen chokeret over, det er, at i en konflikt, som der er så mange, der synes, det er så fedt at sige, i en konflikt er det tydeligt, at der er to forældre, der kører op imod hinanden, men de er lige sindede. De er lige dumme begge to at høre på. Hvor i en forældrefremmedgørelse, der er det altså tydeligt, at den ene forælder kører sager mod den anden forælder, og den anden forælder kører sagen for sine børn og i forsvar for sig selv. Det er virkelig tydeligt. Altså, det er så dumt at sige, en konflikt skal være to om. Nej. Det skal der ikke. En konflikt skal der kun være en. Og det har et navn nu, og det hedder forældrefremmedgørelse. Så sådan er det. Ja. Og det er der jo så... der er ikke nogen grund til overhovedet, at jeg ikke ser mine børn, og vi ikke snakker sammen, eller noget helst. Det jeg fik at vide forud, var at jeg puttede timian i min yngste søns livret, og det kunne han ikke lide. Og det kom sådan ud af blå. Så var jeg dum. Og min ældste søn har jeg aldrig fået at vide, hvorfor, men det stoppede samtidig, og det er jo altså også et rødt flag. En ting er, at det ene af ens børn ikke vil se, men når der er flere børn, og
en, to, mange, alle børn siger nej på nøjagtigt samme tidspunkt, så er den edderrømmer gal. Især efter konstant at samvær er blevet inddraget, og familieretshuset skulle have set. Der var en grund til, at han på ingen måde kunne få fuld forældremyndighed på noget tidspunkt. Men ja, jeg brugte ikke timian i hans yndlingsret. Og den ramte mig sådan, eller ikke ramte mig, fordi det var sådan, jeg blev bare paf, fordi jeg ved, at hans far troede, at jeg puttede timian i. Så jeg kunne sådan sige, jamen nej, det kan jeg da godt forstå, men det er altså fars udgave af den opskrift der, og jeg bruger noget andet. Kan du høre, hvor latterligt det lyder? En anden var, at min hud skældede ved mit øjenbryn. Så var jeg klam. Og det jeg i hvert fald kunne se på mine børn, det var, at de skulle nærmest tvinge sig selv til at komme med sådan noget. Det var ikke frivilligt, og en gang imellem sad de med tårer i øjnene over, at de skulle sige grimme ting til mig. Og hvordan det end måtte lyde, det kan godt være, det lyder hult eller falsk. Men hver gang der kom en mailrække fra den søde, eller ting, jeg skulle have at vide gennem børnene, så måtte jeg gå ture og tale med en veninde, som selvfølgelig heller ikke kunne holde til. Det er utroligt svært at have kontakten både med familie og med venner, der ikke forstår begrebet forældrefremmedgørelse. Virkelig, virkelig svært. Og når børnene selv siger, nej, vi har valgt far, fordi mor er, også ved jeg jo ikke, hvad de har sagt, men på en eller anden mystisk måde, så blev min familie så overbevist om, at jeg ikke kunne finde ud af noget, og jeg kunne da slet ikke finde ud af, hvad mor, fordi så havde jeg ikke mistet bopælen. Og det var den mærkelige konklusion, folk kommer til, at du mister bopælen, fordi du er en dårlig forælder. Nej, du mister bopælen, fordi din anden er en dårlig forælder. Derfor. Det er også en meget tydeligt tegn på forældrefremmedgørelse. Det er, når den ene forælder oversamarbejder og har bopælen, og børnene har det godt. Og så flytter de. Børnene får det skidt. Og samarbejdet forsvinder, fordi jeg kunne godt sidde over for dommeren og sige, at samarbejdet er noget lort. Men det var det også. Fordi han gjorde det til noget lort. Der var så mange mails og sms'er og alt muligt, hvad jeg skulle gøre, og hvad jeg skulle sige, og hvordan jeg skulle opføre mig. Og hvad jeg ikke måtte, og decideret for at vide, at jeg ikke var en del af mine børns familie. Og ikke hørte til mine børns liv. Også meget tydeligt tak på forældrefremmedgørelsen. Han havde den her smarte med at sende minimum 3 mails rækker. Tråd, giver det mening? 3 mails, hvor det gik så hurtigt, så jeg ikke selv nåede at finde ud af, hvad det egentlig nødvendigvis var, jeg svarede på. Forstået på den måde, at lige pludselig kunne han bytte rundt på indholdet i mails. Så det så fuldkommen mærkeligt ud, det jeg svarede. Eller han kunne klappe en del af en besked sammen, eller han kunne skrive om i den foregående del af mailen. Og det du også er i det, det er, at du kan se på den forælder, der bliver angrebet,
at du angriber i forsvar tilbage, hvis du angriber. Du reagerer i forsvar. Du reagerer på noget, der ikke virker logisk. Og det er ikke psykisk sygdom, men det er det, den anden part vil have det til at se ud som om. Og det er jo så tydeligt. Og så går familieretshuset, det gjorde det i hvert fald dengang, ind og lade, at man skal, ja, det var heksejagt uden det, skrive om den anden forælder er psykisk syg. Og alene det, at du gør det, ja. Du behøver ikke på nogen måde at være en dårlig forælder, hvis du er psykisk syg. Overhovedet ikke. Så længe du er stabil, så er du ligesom alle andre. Jeg havde en diagnose, som jeg hele vejen igennem fik at vide. Den havde jeg faktisk ikke rigtigt. Og jeg fattede ikke, hvorfor jeg så skulle medicineres. Og den blev så også fjernet, efter jeg havde fået førtidspension. Og det er jo sådan en del af det. Pointen er, hvis den ene forælder har en diagnose, og måske endda har det rigtig dårligt på den diagnose, så det er ikke nødvendigvis skadeligt for børnene, så længe den anden forælder håndterer det, er åben og venlig over for den forælder, der ikke altid har overskud. Og det er ikke det samme som, at hvis den ene forælder ikke hjælper den anden forælder, altså det forældrefremmedgørelse. Overhovedet ikke. Det kan også være en konflikt. Det kan også være, at den anden forælder bare ikke er i stand til at håndtere det fulde situation. Der kan være mange årsager til det. Krævende job, langt væk. Men der er altså rigtig mange, der klarer den, hvor den ene forælder har psykisk sygdom, hvor børnene trives, fordi den anden forælder kan finde ud af at sige, okay børn, vi skal lige give far lidt ro, eller mor lidt ro. Så nu er I her et par dage, og når far eller mor har det bedre, så får I de dage tilbage med far eller mor. Og det er den fuldkommen naturlige, omsorgsfulde, logiske måde at gøre tingene på. Når man ikke vel at mærke er så fuldkommen fanatisk bundet op på diagnoser. Jeg kender også forældrepar, hvor jeg tænker, den diagnose der, og det er faktisk en del, den diagnose der, den burde da vist stilles på den anden forælder. Eller, den diagnose har der vist ikke noget at sige der, fordi den anden forælder kan da ikke håndtere det. I forhold til, hvor god en forælder diagnosticeret er. Men det er mig. Jeg kigger på situationen, jeg kigger på det enkelte menneske. Ikke på diagnoser, eller hårfarven, eller øjenfarven, eller... Ja, det bliver vist en lang samtale, det her. Nej, kun 24 minutter. Så... Typisk tegn på forældrefremmedgørelse er også, at børnene får angst. Og børnene får depression. Og børnene kan ikke komme ud af hverken angst eller depression, før de kommer ud af forældrefremmedgørelsen og kommer væk fra den forælder, der forældrefremmedgør. Og det blev sagt lidt med lidt hård stemme, fordi ja, der kom den. Jeg har noget i halsen. Jeg vil gerne sige ordet tydeligt. Så jeg håber, jeg har givet sådan en idé om, hvad forældrefremmedgørelse er. Fordi det var så hårdt. Jeg blev angrebet hele tiden
Men en ting, at man ikke selv kan begribe det, eller rumme, hvad der sker for en. Du kan slet ikke som omsorgsfuld forældre, få nogen som helst greb om, hvordan nogen kan gøre det med sine børn. Eller børn i det hele taget, men at kalde et barn for sit eget, og så nægte barnet den anden forælder, uden nogen som helst grund. Anden end, det synes jeg ikke. Fordi det var det, jeg fik at vide. Jeg har fundet en ny mor til børnene. Du er ud. Og det var sådan, hun blev introduceret til børnene, før hun dukkede op. Jeg har fundet en ny mor til jer. Og mine børn gik i en uge, 2 uger. Jeg er ikke klar over, hvor lang tid faktisk, før de brød sammen og sagde, at vi vil ikke have en ny mor, vi har en mor. Og så er det, man som omsorgsfuld forælder siger, jeg er her altid. Det skal du slet ikke bekymre dig om. Det er da dejligt, at din far har fundet en kvinde, en kæreste. Men hun kan jo være din stedmor, fordi mine børn havde en god fornemmelse for ordet stedmor. Men det havde hun så ikke. Hun ville kaldes bonusmor, og så gik det galt igen. Og den dag, at hun selv også er sådan, som ham. Deres far. Fordi det ser jo, det er jo så forståelsen af, fra hvad jeg har hørt rundt omkring. Vi har haft nogle af de samme bekendtskaber der. Ja. Det er ikke børnenes hensyn, eller behov, eller brug for, at der bliver kigget på. Det er det slet ikke. Jeg vil ikke lige, hvis behov eller brug for, der er snakker om det, men det er ikke børnenes. Det er ikke andres. Ja. Men der lærte jeg meget i forhold til hans nye, som så tror, at jeg ville have ham tilbage af en eller anden grund, jeg ikke har fattet. Tænker, der har været en mail, der er blevet skrevet godt og grundigt om. Det har været hendes opførsel over for mine børn. Ikke fordi mine børn har talt grimt om hverken deres far eller hende. Men der smutter alligevel noget ud i den måde, de opfører sig på, eller kropssproget, eller måden tingene bliver sagt på, eller forvirringen over at kalde mig mor, når de kommer hjem til deres mor. Fordi og så rundt i, at min mor og stedbrors mor, nej, bonus, og så navnet på, eller et eller andet. Meget tydeligt tegn for mig, og forældrefremmedgørelse, som jeg jo så først fik ordet på for et år siden. Jeg tror ikke, jeg har så meget at sige der. Jo, det jeg lige ville sige med den der med, og hun tror, jeg ville have ham tilbage på nogen måde. Jeg har kun det tror jeg også lige, jeg fik sagt, jeg har kun klandret hende for den måde, hun har behandlet mine børn på. Men udover det, så er jeg sådan set. Nej, det kunne være værre, ikke? Jeg kunne være i hendes sko. Så egentlig har jeg det meget godt, hvor jeg er. På trods af forældrefremmedgørelse. Og for mig er det jo så et livsvilkår. Går jeg ud fra.
Fordi der er flere forskellige former for forældrefremmedgørelse. Der er to. Den ene er, hvor børnene aldrig vender hjem igen. Og det er et livsvilkår. Og det er det, du må forberede dig på, når det sker. At... Jeg ved ikke, om du ser dine børn igen. Du må bare aldrig opgive håbet. Men hvor børnene vender hjem. Og dem er der jo nogle af, jeg tror det er 3% eller sådan noget, der oplever, at deres børn vender hjem igen. Og jeg forstår ikke den der, hvorfor gik hun ikke? Hun er udsat for det værste. Altså, det er lidt ligesom at sige til en palæstinenser, hvorfor gik du ikke bare? Undskyld, sammenligning. Men en, der er i krig, hvorfor går du ikke bare? Fordi grænserne var lukket. Altså, jeg vidste, hvis jeg prøvede, så... Nå. Men det er ikke så væsentligt i den her sammenhæng. Det, der er væsentligt, er, når det kan tage så mange år for et voksen menneske at gå fra et andet voksen menneske, der opfører sig på den måde. Så mange år. Så mange forsøg. Og jeg havde et liv før jeg mødte ham. Jeg havde et liv. Jeg havde en selvstændighed. Ja, virkelig stærk selvstændighed. Jeg var grænser. Men det hele blev brudt ned. Men når det er så svært for en voksen at gå, og det var bare accept af, jamen sådan er det. Det er svært at gå. Et barn har 2 forældre. Et barn har 2 loyaliteter alene. Det er de forældres pligt som forældre at lære barnet, at første loyalitet skal ligge hos barnet selv. Ikke hos den ene forælder. Men når ens børn får at vide, hvad de skal føle, om de må føle noget, hvordan de skal forholde sig til en situation, som ikke er naturlig for dem at forholde sig til på den måde, så bygger du ikke et barn op. Så river du et barn ned. Og det var mine børn, der fik at vide. Nej, du er ikke vred. Det der gør dig vred. Når mor gør sådan, så er det vred. Når mor siger sådan, så er det sygt. Når mor siger sådan, så er det forkert. Og det var ikke fordi de sagde det. Men det var sådan, de reagerede. Fuldstændig normale ting. Skæld ved øjet. Timian, jeg ikke brugte. Så det var sådan nogle åndssvage små ting, hvor jeg tænkte, det er bare ikke logisk, det der. Det er ikke normale reaktioner. Det er ikke normalt at føle sådan. Det er ikke normalt at tænke, jeg er ikke mand nok, fordi jeg taler med min mor, eller savner hende. Selvfølgelig. Altså, du er 8 år gammel, skal. Du skal ikke være en mand. Men du kan ikke sige imod, når du ikke har bopælen. Fordi så bliver samværet inddraget. Så du prøver at navigere i det, uden at sige noget negativt, og uden at det på nogen måde kan være konfliktende. Når alt du siger, Timian, jeg siger bare, bliver gjort til en konflikt imellem dig og dine børn, og sygeliggjort. Så det fandme et helvede. Stå i. Det er det altså. Men det er min version af forældrefremmedgørelse. Som jeg har oplevet. Og jeg lægger den op. På trods af, at det vil lyde rigtig negativt.
omkring deres far. Men jeg tvivler alt andet lige på, at mine børn kommer til at høre noget af det her på noget tidspunkt. Det her, det er ikke negativt. Det var realitet. Det var virkeligheden. Sådan var det. Sådan oplevede jeg det. Det er mine følelser, mine oplevelser, mine erfaringer. Jeg har været så objektiv, jeg kunne være i forhold til min omtale af ham og mine børn. Ja. Så jeg håber, du som lytter kan skelne mellem negativ tale og objektiv tale. Og jeg har øvet mig rigtig mange år på forskellen. Jeg fortæller objektivt om, når jeg blev spurgt, vil jeg mærke aldrig selv opsøge emnet. Eller ikke fordi jeg har haft lyst til det på nogen tidspunkt. Jeg har kun talt med de nærmeste veninder om det, mod at de lovede mig aldrig nogensinde at fortælle noget videre. Og jeg ved, at de har holdt det. Og sådan det er mine veninder mere. Det ved jeg, fordi jeg er faktisk blevet opsøgt af en af deres bekendte, som har brokket sig til mig over, at mine veninder ikke vil afsløre noget. Rygterne går selvfølgelig på, at jeg har sagt en masse. Nå. Det er faktisk første gang. Skrevet om det. Aldrig sagt noget højt. Det hele har været situationsbestemt i forhold til mine veninder. I forhold til professionelle. Hvordan håndterer jeg den her situation? Hvis nu der sker sådan her. Uden at pege fingre overhovedet. Jeg har ikke kunne undgå at flippe ud en enkelt gang imellem. 2 gange om året. Jeg har virkelig været en engel på det der. Nok en del, der ikke fattede, hvordan jeg kunne holde tålmodigheden nede. Jeg kan kun sige, at jeg har været dum. Virkelig dum. Jeg bliver ved med at indvende situationerne for at tænke, kunne jeg have håndteret det bedre for mine børn. Så jeg ikke stod i den her situation nu, men vigtigst af alt, at mine børn ikke står i den her situation. Og det ender altid med, at jeg må opgive tankerne. Det fører ikke til noget. Så. Men det er mine ord på, hvordan forældrefremme gør sig oplevelse, hvad det er. Det er meget kort. Det er børnene uden nogen logisk på nogen måde grund siger nej til nogen anden forældre. Især når der går over en måned. Det giver slet ikke mening. Det er der ingen logisk grund til. Sådan opfører børn sig ikke. Og det ved de professionelle i familieretshuset også godt. Det ved de godt i kommunerne. Det er så unaturligt, at der skulle gøre sådan noget. Det gør du ikke. Når du er 30, måske 23, er der en periode, hvor du gør oprør mod dine forældre, ligesom i teenagealderen. Nogen gør i teenagealderen, mine børn faktisk ikke gjort. Men omkring de der 22-23, der er der mange børn, der gør oprør, hvis de har haft 1 eller 2 forældre, der har været, for meget. Kan man sige det? Det gjorde du selv. Ellers så sker det ikke. Det sker ikke.
så skal det være decideret livskrise, som den er. Og det er derfor, jeg ikke har rigtig noget med familien at gøre. Jeg savner min far. Jeg savner min søster. Jeg savner familien. Men så længe de ikke kan forstå, at for mig er det en livskrise af den største og værste slags, at ikke se mine børn, og de ikke kan respektere det, eller vise mig nogen som helst omsorg som familie, så er jeg bedre tjent uden mine forældre. Det er min mor, men min far i hvert fald. Og deri ligger forskellen mellem forældrefremmedgørelse og valg ikke at ville se sin ene forældre eller begge forældre. Det er, når du som voksen har erfaringen og viden og styrken, fordi det kræver ufattelig stor styrke at sige, jeg er nødt til at klare mig uden min far. Fordi det gør mere ondt at være sammen med ham. Ikke fordi min mor sætter ham op imod ham, tværtimod. Men fordi han handler på en måde, der gør mig ondt. Det gør mine børn ikke. De har hverken pondus, erfaring, grænser, noget som helst, der gør, at de nu sidder som 40-årige eller 50-årige og har en god grund, en god logisk grund til at sige, at det der går ikke. Børn, der har været udsat for fysisk vold, begge slags, det er der som 23-årige typisk ude forhold. Men ikke psykisk vold. Psykisk vold. Så det er forældrefremmedgørelse i sin enkelhed. Det er når barn eller børnene ikke vil se den ene forælder. Det er ikke myndighederne. Hvis det er myndighederne, så er der en logisk grund. Men hvis et barn under 40 år siger, at man ikke vil se den ene forælder, så er det forældrefremmedgørelse som udgangspunkt.